Cecilie Villadsen er iværksætter og indehaver af webshoppen AmericanDreams.dk, der sælger tøj til yngre kvinder. Trods sine kun 21 år, er hun allerede en meget erfaren forretningskvinde. Det hele begyndte, da hun som 14-årig ledte efter tøj på nettet til sig selv, og ikke fandt det, hun søgte. Så designede og solgte hun det bare selv. Og sådan, med et par omsyede shorts, begyndte et erhvervseventyr, der får mange til at se til Cecilie Villadsen for at finde inspiration. Og hendes succes er blandt andet blevet omtalt i Børsen og Berlingske Tidende. Cecilies forældre er i dag medindehavere af AmericanDreams.dk, hvor især moren Marianne også arbejder fuldtids og styrer lageret i Blackbox-bygningen i Aalborg. Cecilie selv bor i ejerlejlighed i Hasseris i Aalborg, hvor hendes passion for blandt andet design, tasker, sko og modetøj kommer til udtryk. Cecilie er en privat og beskeden natur, men her får du hendes historie i portrætter punkt for punkt. Mit udgangspunkt er, at jeg er født og opvokset i Hasseris med mine forældre og min storebror, som er 7 år ældre end mig. Og der har jeg gået i folkeskole på Gammel Hasseris skole og efterfølgende på gymnasiet på Saxogade. Hvordan var din skolegang? Jamen, folkeskolen, der følte jeg mig egentlig nok meget sådan speciel og anderledes, fordi jeg havde nogle anderledes interesser i forhold til den alder, jeg havde. Og så har jeg bare altid gerne sådan ville mere og haft nogle store drømme, og har altid gerne ville i gang med karrieren hurtigt. Så på den måde har jeg altid følt mig sådan lidt anderledes end mange andre, fordi man ikke kunne dele interesserne med klassekammeraterne. Vil du sige, at du var sådan en nørd? Ja, jeg var nok lidt en nørd, og der er også mange, der kaldte mig nørd, altså på en sød måde, men jeg blev kaldt nørd i folkeskolen af mine venner. Da jeg var helt lille, der var jeg meget sådan en drengepige, og også en stor del af folkeskolen var jeg meget gode venner med drengene. Blandt andet også, fordi jeg er et stort konkurrencemenneske, og det var jo netop med drengene, at jeg kunne konkurrere og løbe om kap og alle de her ting, ved om ting og sådan noget. Det var ikke pigerne, der sådan syntes, at det var det sjoveste, så jeg har altid kunne godt med drenge og har været lidt en drengepige. Jeg har altid været rigtig glad for sport, og det er jo i det, at jeg også er et konkurrencemenneske. Der har altid været glad for at løbe og spille fodbold. Jeg har gået rigtig meget til fodbold, hvor jeg blandt andet var anfører og topscorer også. Og så er jeg gået til karate, hvor jeg har det brune bælte i karate. Og så er jeg gået til svømning og skøjtning. Skøjtning var så ikke helt mig, fordi det var for piget. Der var fodbold lidt mere mig, fordi det var sådan en lidt hårdere sport. Og karate også. Så jeg har altid været vant til der med at konkurrere, og vant til, at jamen, hvis jeg gør mit bedste, så kan jeg også vinde. Og jeg er altid gået efter at vinde. Jeg er altid gået efter førstepladsen. Altså en hårdere sport, og ingen kjoler, lange drengebukser, og altså, hun skulle ikke have en kjole på. De gange, hvor jeg har været købt en kjole, jeg tænkte, jamen, så kunne hun lige være fin. Det kunne du godt glemme alt om. Det er jo virkelig også, det er jo også bare nytår. Den synes jeg faktisk er mega fin. Og det her Lyrix, det sidder utrolig godt. Ja. Efter hun ligesom er blevet ældre, hun har fundet ud af, at der er noget, der hedder kvindelighed, ja, så hun jo så gå direkte i et modsatte grøft, hvor hun er netop meget feminin og kvindelig, og det er højhælde sko, og der er styr på, at det hele det skal passe sammen. Hvornår vendte det fra det her med at være sådan meget drengepige til at være pigepige, og hvad var det, der gjorde det? Jamen, jeg tror egentlig, det var dengang, jeg begyndte at sælge shorts. Der stoppede jeg til karate, fordi at jeg begyndte at bruge rigtig meget tid på at lave shorts, når jeg sælge dem. Og så begyndte jeg bare at gå generelt meget op i mode. Ja, jeg har jo læst Newwoman, siden jeg har været 13 år gammel. Dengang de andre, de læste Vi Unge, der ville jeg gerne have Newwoman. Og det synes min mor var lidt sjovt. Så jeg har rigtig mange el og samlet også på, på udenlandske. Når jeg er ude at rejse, vil jeg gerne have et, det var for eksempel et el eller et vogueblad fra udlandet. Jeg tror endda, at jeg har det fra England. Så det var sådan en lidt sjov interesse at have som 13-årig. Jeg sad og brugte rigtig meget tid på computeren, hvor jeg sad og sådan læste forskellige modeblogs, og sad i forskellige sådan forums med mode, og sad på noget, der Tumblr også. Og der sad jeg bare og fik en masse inspiration, og kunne godt lide at sådan sidde og leve mig ind i den her verden. Og så
så fik jeg en idé til de her shorts med amerikansk flag, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Og så, så gik jeg ud og købte noget Stars and Stripes stuff, og fandt et par korperbukser, hvor jeg klippede benene af. Og så limede jeg faktisk det her flag på og gjorde dem sådan lidt distressed og sådan lidt vintage look. Hvor at jeg så prøvede faktisk at sætte dem ind i en salg af tøj og sko gruppe på Facebook. Og der kom bare vild respons. Men hvad med hensyn til, som vi snakker om der med størrelsen, og så måske lige justere den en lille smule? Det synes jeg også. Der var rigtig mange kommentarer og likes, og folk lige skrev til mig, ej, kan du lave dem i andre størrelser, og ej, de er mega fede. Og så solgte jeg dem, og så lavede jeg et par mere, og et par mere, og et par mere, og så fortsatte det egentlig bare sådan. Og så begyndte jeg egentlig sådan lidt at udvide, så at jeg lavede andet stof, og jeg lavede andre farver, og med nitter også. Jeg lavede BH'er, jeg lavede sådan nogle, hvor jeg havde nogle skjorter, hvor jeg klippede kravene, og så puttede nitter på, så det var sådan nogle colors. Og jeg tog min fars gamle t-shirts, hvor jeg klippede ærmerne og lavede det til en tanktop, og så puttede jeg flag på, eller nitter, eller lavede et dødningehoved, hvor jeg sådan klippede det i det, eller altså, jeg lavede alt muligt, og det solgte jo bare som varmt brød. Hvis du prøver den her i small i forhold til den lange, nu er du lidt svær at prøve. Ja, så med hæt. Ja, lige nøjagtigt. Altså hætten, den vil lige give et helt andet, ja, et helt andet look. Ja. Så man fik ligesom lyst til at blive ved med at lave nyt, ikke? Fordi at man virkelig kunne mærke, at det solgte. Og det var fedt det der med, at man virkelig fik blod på tanden. Og jeg kan også huske, at der var mange dage, hvor jeg kom hjem fra skole, hvor der brugte jeg bare tiden på at sidde og klippe og sy og lave shorts. Og så sad jeg og solgte dem. Og så om aftenen, så gik jeg ind til min far, og så sagde jeg, i dag har jeg solgt for 3700. Så har vi jo også alt det, vi selv laver og sådan noget. Som er vores eget brand. Shorts, blandt andet. Og så var det fedt det der med, at jeg på en eller anden måde kunne konkurrere med mig selv. I det, at jeg kunne så sige dagen efter, okay, nu skal jeg sælge for mere, end jeg solgte for i går. Så jeg ligesom kunne gå ind og sige, ej, nu har jeg solgt for det her. Og det var fedt det der med, at jeg ligesom bare kunne konkurrere med mig selv på mange måder. Og sådan havde nogle mål, ikke? Dengang jeg var 13-14 år gammel, der drømte jeg faktisk om at have mit eget modeblad. Eller jeg drømte faktisk om at tjene en masse penge, så at jeg kunne starte mit eget modeblad. Fordi det kunne godt kræve lidt penge. For mig har et holdepunkt i livet helt klart været, at jeg gerne vil tjene mange penge. Og det har været sindssygt vigtigt for mig hele tiden at huske på, at det er det, jeg vil. Og holde motivationen op, fordi hvis jeg ikke holder motivationen op, jamen, så kommer jeg ikke til at tjene mange penge. Og det er vigtigt hele tiden at huske på, hvad det er, jeg vil. Og være meget målrettet hele tiden. Det går jo, som det skal, og hvis de er i omsætning, og så et eller andet sted, så har hun jo haft sit materiale i orden, og har brugt meget tid på at studere, jamen, hvor lang tid tager det, og dem, der er blevet store, jamen, hvor mange år har de brugt på det, og hvor mange bump har der været undervejs, og det er hun frygtelig, frygtelig meget inde i. Jeg tror ikke, du kan spørge hende om ret mange store webshops, hvem der ejer dem, og hvad de omsætter for, og uden at hun rent faktisk ved det. Jeg kan huske en gang, hvor at jeg siger til min mor, jeg vil gerne tjene mange penge. Så siger hun så, jamen det kan jeg da godt forstå. Så siger jeg sådan, nej mor, det er ikke bare mange penge, det er mange, mange penge. Hvor hun bare kigger på mig, så er jeg jo sådan en alien. Ja, okay. Jamen, så skal du da gøre det. Jamen altså, jeg har haft troen på Cecilie, fordi jamen, da hun ikke var anden 14-15 år, der var det faktisk meget overbevisende, den måde hun, og den kendskab, hun havde til ting. Hun var ganske ung, hvor hun en tag kunne sidde til et møde med en bank, og så ligesom fortælle dem, at om x antal år, jamen, så omsatte hun for 40-50 millioner. Og de har heller aldrig opfordret mig til at være iværksætter. Det er noget, jeg selv gerne sådan har ville. Så det er heller ikke fordi, at jeg hjemmefra sådan blev pæset til, at nu skulle jeg bare ud og tjene en masse penge og være selvstændig. Tværtimod, så har min mor altid sagt, at jeg kunne blive en god læge eller advokat. Men der gik jeg så i deres fodspor i stedet for.
Jeg kan huske, dengang jeg var lille, der arbejdede min mor rigtig meget. Hun havde en møbelbutik, hvor hun solgte møbler. Og der kan jeg bare huske, at hun var ikke særlig meget hjemme. Og der var jeg meget sådan, okay, jeg skal bare ikke være ligesom min mor. Og jeg kan også huske, at jeg sagde til hende, jeg vil aldrig være ligesom dig. Og det vil jeg sige, det har jeg lidt dårligt samvittighed over nu. Fordi jeg ved, at jeg nok bliver værre end hende. Og jeg kommer da nok til at arbejde langt mere, end hun gjorde, dengang jeg var lille. Så på den måde ligner jeg rigtig meget hende, og ja, jeg er gået i hendes fodspor. Jeg synes, der er sket rigtig mange små højdepunkter i mit liv. For det første, dengang, hvor jeg lavede webshoppen, der var det rigtig fedt, fordi jamen, der kunne jeg virkelig få lov til at folde mig ud og dyrke mine interesser. Det er et af højdepunkterne, og et andet højdepunkt er, jeg kan huske i december måned 2000, og det må have været 2013, tror jeg, der går det rigtig stærkt med webshoppen. Og jeg kan huske, at jeg solgte rigtig mange backless paljetkjoler, hvor mig og min mor, vi sidder og kigger på hinanden, og så siger vi sådan, wow, er der godt nok solgt for så meget den her måned? Og der gik det virkelig op for mig, at okay, det er seriøst det her. Det går virkelig fremad, og altså, der er virkelig potentiale. Så der er sådan mange små ting, hvor man sådan, det går op for en, at okay, det kan virkelig blive stort det her, og jeg gør virkelig det rigtige. Så det er fedt det der med, at man sådan får et klap på skulderen en gang imellem, og også får sådan lidt medgang. Det vi så skal kigge på, det er næste step, som jeg ser, det er, at vi skal ud og ramme verden ekspres. Vi har en masse fordele. Vi kan se, at du får en masse trafik ind fra mange lande, ikke? Hvor mange lande er det, I får trafik ind fra nu? Jamen, rigtig, rigtig, rigtig mange forskellige lande. Vi får rigtig meget efterspørgsel fra Canada, Brasilien, sådan noget som Dubai også. Okay. Og det er jo meget interessante markeder for os, fordi at vi når længere ud. Jeg tænker godt nok, det er godt nok imponerende. Sådan en ung pige, hun lige kan hun gå ind og gribe sådan en, sådan en stor opgave. Det er jo ikke bare lige. Der er jo mange kasketter i det her. Man skal jo faktisk være ret god på logistik. Man skal være ret god på mode og design. Man skal være god på de sociale medier. Man skal også have noget økonomiforståelse, forretningsforståelse. Så det er egentlig nogle ret store og sårende valg at gå ind i den sværeste branche, man går ind i. Det er tøjbranchen. Man kan ikke vælge noget, der er mere svært. Det er jo smag og behag. Kunderne, det er noget med størrelser. Det er noget med at have sæsonerne. Det er noget med, der er rigtig mange parametre, der spiller ind. Der er noget med at få en logistik frem og tilbage og få gode kundeoplevelser. Det er jo en formåde, som... Så når man kan det, så det er jo, som vi plejer at sige her i huset, så er det jo klasse, jeg kan ikke holdes nede, og det har hun faktisk formodet. Ja. Så jeg er meget imponeret over hende. Det må også have været et højdepunkt for dig, dengang du var modig og så skrev til Calvin Klein. Ja, helt klart. Det var helt klart et højdepunkt, dengang vi fik forhandlingen af Calvin Klein og Tommy Hilfiger. Det var vildt fedt, fordi jamen, så store var vi ikke dengang, og det der med, at der rent faktisk var nogen, der troede på os, eller troede på mig specielt, også fordi det var mig, der stod for markedsføring. Og det der med, at de ligesom kunne jamen, se potentiale og tog en seriøst. Jeg var jo ikke så gammel dengang, hvad har jeg været? 18 år. Så det var bare mega stort, at de ville samarbejde med os. Fra Calvin Kleins nye kollektion. Det har vi jo simpelthen grint meget af, fordi da vi lige startede op, det har så været i september måned, og det vil have været 3-4 år siden. Der sker der det, at de faktisk ikke, lige før jul, der havde de faktisk ingen varer, så der går vi ind, og så ser vi, at det er lige meget, vi kigger bare, hvad I har på lager. Vi kan lige gå herind, så kan man jo se de billeder, som vi blandt andet poster på Instagram. Altså, det er jo sådan noget her-agtigt. Blandt andet, og så også de der, hvor det er i spejlet. Og vi startede så op med en gammel style, som hed Dual Tone, som faktisk var en vare, der ligesom var kørt færdig, og den var også sat på tilbud. Men hun går så i gang med at markedsføre den her på Instagram og Facebook, og det siger bare boom. Og så sælger vi bare. Vi solgte, jeg tror det var 400-500 styles i løbet af no time. Og det resulterer jo så i, at alle de her forhandlere, som rent faktisk ikke havde den style mere, de begyndte at sende billeder til Calvin Klein af Cecilie, hvor hun havde det på, at nu ville de altså godt lige have den style her, om det var en ny style, som var kommet ind, som de ikke havde set. Og så var det jo rent faktisk bare en gammel style, men at den bare var blevet vist på en anden måde, og folk har bare ikke set den på den måde før. Hvor dygtig er hun egentlig? Jamen altså, vi har jo 10.000 erhvervskunder her i forretningen. Hun er absolut længst fremme
på de sociale medier. Og det er jo meget imponerende, at hun formår det i så ung alder. Hun forstår, hvordan hun skal kommunikere med det her publikum. Hun formår, hvordan hun skal holde dem ved lige og udbygge de her netværk omkring de sociale medier. Det er der mange, der prøver at se, om de kan på det niveau, med det hun formoder. Jeg er også i gang med at skrive en e-bog om sociale medier, hvor jeg ligesom deler mine erfaringer og ligesom de der udskrevne spilleregler, som man mange gange ikke ved, hvis man ikke har flere års erfaring på Instagram. Også i form af det der med sådan at samarbejde med blogger og influencers. Man kan jo måske godt lave en blog, der kan blive kendt i Danmark. Det kender vi jo nok mange af dem, hvis vi ser dem. Men det at få lavet en sådan side, der bliver global, er jo egentlig utroligt. Så vi skal faktisk være stolte af, at vi har en i Nordjylland, som er blevet global på de sociale medier, og formået at ramme Australien og Kina og USA og Canada og hvad det ellers må være. Så det er ikke mange, vi ser, der formår det. Og vi ser faktisk slet ikke i nogen så ung alder gøre det, hun har gjort. Og der er mange sådan forskellige typer blogger og influencers, man kan samarbejde med. Så det behøver ikke kun at være de der helt store, men som man også har hørt om mikroinfluencers, så kan de også gøre en rigtig stor forskel. Generelt så er der rigtig mange ting, man kan gøre på sociale medier som virksomhed. Så det har vi meget sjov ud af, og de siger over ved Calvin Klein i dag, at når Cecilie hun kommer, så går de meget op i, hvad hun ligesom køber ind, fordi så kan de sidde rent faktisk og sige til de andre, og mange de spørger, jamen, hvad har American Dreams købt? Fordi de ved ligesom, at når hun køber det, jamen så får det den der eksponering på de sociale medier, og så bliver det bare skabt en efterspørgsel. Og så tager vi jo som sagt mange af billederne selv, hvor det er mig, der tager dem. Her kan man også se nogle andre, hvor det er bloggere. Her har vi også, hvor det er kunde. Og det oplever bare, at det fungerer rigtig godt for os, og det gør også, at vi på mange måder ligesom sådan skiller os ud, også meget utraditionelt. Vi er jo ikke den der traditionelle webshop, hvor der er et packshot-billede, og så er der måske lige et enkelt modelbillede af en eller anden supermodel. Et andet højdepunkt for mig var dengang, jeg kom i kontakt med min partner i dag, Dimitri, som står for udvikling på min webshop. Lige nu sidder jeg inde i det modul, som min partner Dimitri og jeg har udviklet. Det er det første modul i rækken, og vi er i gang med at udvikle en del andre moduler til webshop-systemer. Det er noget af det, der interesserer mig rigtig meget. Det er sådan at videreudvikle en webshop og blive ved med sådan at effektivisere. Og vi har rigtig meget til fælles og kan godt lide de der sene aftener, hvor vi bare sidder og kommer med en masse idéer og sparer sammen. Så det har helt klart gjort noget for mig og givet mig en masse livsglæde, at der var en, jeg kunne dele min interesse med, hvilket der jo ikke var i de tidligere år. Så helt klart et kæmpe højdepunkt for mig var dengang, jeg begyndte at snakke med ham. Mm. Og hvad er det så, I snakker om? Jamen, vi snakker om alle mulige nørdede ting og sidder egentlig og kommer med en masse idéer. Det er jo fedt det der med, at jeg får en masse idéer fra højre og venstre hele tiden, og at han kan udvikle dem. Det er jo bare, det giver mig en kæmpe, kæmpe glæde, at jeg rent faktisk kan få iværksat mine idéer. Det publikum, du sidder med, hvad er aldersgruppen på det? Sådan typisk? Jamen, primært lige fra 13 til 29. Jeg tror da helt klart, at der er nogen, der tænker, ej, jeg synes, det kunne være fedt at have en webshop, hvor jeg solgte tøj. Men man skal så også lige interessere sig for det. Og man skal blive ved med at interessere sig for det, fordi hvis man bare gerne vil have en webshop, bare for at sælge tøj, jamen, så når man ikke særlig langt. Det er vigtigt, at man interesserer sig for mere end bare tøjet. Fordi der er rigtig mange ting med markedsføring og selve webshoppen osv. Og det er jo det, jeg gør. Jeg interesserer mig rigtig meget for det. Jeg vil sige, at lavpunkt for mig var helt klart det sidste år i gymnasiet. Det var rigtig, rigtig hårdt, fordi at jeg blandt andet havde rigtig travlt med gymnasiet. Det var super hårdt det sidste år med afleveringer og eksamener osv. Og så samtidig havde jeg lige en webshop, hvor at jeg skulle fordoble omsætningen. Så det var bare mega presset, og jeg var mega stresset. Og det var bare vildt hårdt, fordi jeg kan huske til nytår, der fik jeg at vide, at nu havde jeg så brugt alle mine fraværstimer, og at jeg blev smidt ud, hvis jeg havde en eneste fraværstime mere. Og der var jeg virkelig sådan, okay, hvad gør jeg nu? Hej.
Vi synes jo, det er vildt, at hun kunne sidde i timerne og sidde og arbejde med sin virksomhed, mens vi andre sad og prøvede at følge med i hvert fald. Og der sad hun jo bare og arbejdede, men alligevel så formåede hun jo at være med. Det var jo ikke, fordi hun kom helt bagud eller slet ikke kunne være med, men vi synes, det var vildt, at hun kunne sidde og have så mange bolde i luften og have hele den der virksomhed ved siden af. Og så siger min far til mig, Cecilie, kan du ikke bare for én gangs skyld gøre noget normalt og så bare gennemføre gymnasiet? Og det havde jeg lidt stramt med, fordi det var slet ikke det, jeg ville. Jeg ville jo ikke sidde i klassen der hver dag. Jeg ville jo gerne sidde på et kontor, hvor jeg kunne sidde og lave det, jeg gerne ville, og som jeg interesserede mig for. Men jeg sagde, okay, jeg skal nok gøre det. Og så måtte jeg virkelig bide i mig, og jeg havde rigtig mange dage, hvor jeg måtte gå i skole, selvom jeg var syg. Så jeg blev bare mega stresset. Og det var rigtig hårdt, men jeg kom igennem det, og jeg er også rigtig glad for, at jeg blev der, også for det sociale. Fordi jeg har nogle rigtig gode venner, som jeg stadig snakker med i dag, som jeg gik i klasse med. Så det var fedt det der med, at man stadig kunne gennemføre det. Og jeg vil sige, at jeg gik også ud med et tital i huen, så jeg er glad for, at jeg gjorde det. Du har jo allerede været i Børsen og i Berlingske og... Du har været i tv og så videre, fordi du har haft al den her succes så hurtigt i så ung en alder. Ja. Men hvordan har du det med at være i medierne? Jamen, det der med medierne har aldrig været... Det har aldrig helt været mig. Men jeg har været nødt til det, og jeg har også lært sådan at leve med det, og jeg er også blevet vant til det. Men jeg kan da huske, første gang Børsen ringede, der var jeg på ferie med min ekskæreste. Hvor at de så hurtigt fik skrevet artiklen, og derefter så ændrede alt sig faktisk bare. Min mobil, den vibrerede konstant. Det tikkede ind med venneanmodninger. Jeg tror, jeg fik 1400 venneanmodninger på få timer. Tikkede ind med beskeder, specielt fra fyre. Der skrev alt muligt lige fra, vil du gifte dig med mig, og ej, vil du med at spise, og alt muligt. Og der var jeg faktisk meget sådan... Det kunne jeg ikke rigtig lide. Der var meget sådan, jeg ville faktisk ikke rigtig åbne telefonen. Fordi der skete så meget, og fordi at jeg egentlig bare ikke kunne forstå det der med, hvorfor var det lige pludselig interessant. For mig var det jo ikke nogen nyhed, at jeg havde en webshop, hvor at det gik okay. Men det var det åbenbart for andre, og det var egentlig det, jeg sådan lidt havde svært ved at forstå, hvorfor det egentlig var så interessant. Fordi man kan sige, det er jo bare mit arbejde. Og også det der med, at, jamen, at få så meget opmærksomhed på så kort tid, der begyndte jeg egentlig bare sådan at blive sådan lidt utilpas på mange måder, og jeg begyndte sådan nærmest at ryste og kunne ikke sove om natten, og det var super mærkeligt, at man fik så meget opmærksomhed. Det får man, det hun beskæftiger sig med. Der kan hun ikke blive ved med at gå og gemme sig. Men der er ingen tvivl om, at det er ikke ønsketænkning for hende, at hun sådan ligesom skal være midtpunkt. Det tror jeg rent faktisk ikke, hun kunne undgå det. Så gør hun det gerne. Der når vi hurtigt ud til dem ved hele tiden at så poste. Ja. Nye produkter og sådan noget. Der var en del, som henvendte sig lige efter Børsen, specielt om jeg ville skrive en bog, eller om jeg ville være med i et tv-program, hvor man sådan skulle vise sig frem på en måde, som jeg ikke brød mig om, og jeg fik alverdens tilbud. Så der var jeg egentlig meget sådan lukket, og jeg vidste godt, hvis jeg skulle deltage i noget, så vidste jeg godt, hvad jeg skulle deltage i. Hun er ikke sådan en, man bare kommer i kontakt med, hvis ikke du kender hende. Det er hun ikke. Og jeg har altid været meget sådan bevidst om, hvad det er for et signal, jeg gerne vil sende, og hvad for et billede, jeg egentlig gerne vil vise af mig selv. Jeg vil jo egentlig bare gerne vise, at jeg godt kan lide at lave det, som jeg laver, og jeg interesserer mig for det, jeg laver. Og jeg synes egentlig, det er det vigtigste, frem for at vise alt muligt andet, og skal ligesom danne billeder af mig som en eller anden reality-pige. Noget andet, der var også, at det var meget hårdt i gymnasietiden, sådan socialt. Jeg kunne godt lide, at jeg havde nogle venner, som kendte mig og vidste, hvordan jeg var. Men det der med, at der kom en masse hen ind i byen og spurgte, at der er millionær, eller hvor mange penge tjener du, og giver du en drink, du tjener jo flere penge, jeg gør. Det er jo super hårdt, specielt når det er fyre, der gør det. Så på den måde var det også hårdt, det der med, at man på en eller anden måde følte sig sådan lidt alene. Der er mange, der kommer hen til hende i byen og sådan, jeg har set dig i Børsen, eller jeg har set dig i tv, jeg har set dig sådan og sådan, og det er ikke dig, der har den der webshop og alt sådan noget der. Og der er hun bare sådan, jo, altså dem interesserer hende faktisk ikke så meget, fordi hun vil hellere snakke med dem, der egentlig sådan, måske ikke lige ved, hvad hun kommer fra eller sådan. Min grænse er nok bare
den er bare nået til det punkt, hvor at, jamen, jeg bryder mig ikke om, at der er nogen, der kommer hen og spørger, hvor mange penge tjener du. Der er jeg alt for privat. Og jeg er nok også bare opdraget til, at jamen, det gør man ikke sådan noget, og man er ikke så nærgående. Så det var helt klart hårdt, den der sådan opmærksomhed i gymnasiet, og jeg ville egentlig ikke rigtig have den. Jeg ville egentlig bare gerne jamen, have mine veninder og venner, som kendte mig. Selvfølgelig ville jeg også gerne lære nye at kende, men helst ikke på den måde, at de kommer hen og spørger mig, hvor mange penge jeg tjener. Hvordan er det for jer veninder at have en, der er så langt fremme, sådan rent økonomisk? Ja, altså lige på det punkt, der er vi jo meget forskellige. Jeg er på SU og studerende og sådan noget, og hun har jo tasker dyre end min husleje årligt nærmest. Men ja, det, der er vi, altså, men det er ikke noget, hun sådan, igen, hun praler aldrig med sådan noget, og det er aldrig sådan, hun skriver, eller siger, jeg har lige købt den her dyre taske, eller siger, hvor meget de har kostet overhovedet. Hun er meget sådan underspillet på det punkt. Noget af det, der gør mig rigtig glad, er at rejse. Jeg er meget sådan eventyrlysten og meget sådan drømmende. Og jeg kan rigtig godt lide at se noget nyt og få inspiration i verden. Jeg synes, at man får rigtig mange sådan nye idéer, når man kommer ud. Det er rigtig vigtigt for mig. Så jeg er bare super glad for at rejse. Hvor går turen hen? Alle steder. Jeg kan lide at rejse alle steder. Gerne sådan langt væk. Og gerne, hvor der er hvidt sand og blåt vand. Hun havde det meget med at tage på enten forretningsrejser eller noget, eller ud at rejse faktisk også bare. Og så stod der sådan, hvad hun mest sagde, og det var så, jeg tager lige på ferie. Ja, så det sagde hun tit. Hun tog tit på ferie. Føler du dig mere hjemme i udlandet? Altså jeg vil sige, jeg har tit fået at vide, at jeg vil passe bedre i LA, end jeg vil passe bedre her. Og det generelt folk har sagt til mig, jamen du burde bo i LA. Og det er nok også rigtigt. Hvad laver du ellers i din fritid? Hvad bruger du tiden på? Jeg bruger rigtig meget tid på at træne. Det er meget vigtigt for mig. Jeg tror bare, det er vigtigt at gøre nogle ting, som gør en glad. Så jeg prioriterer det rigtig højt at træne, fordi det gør mig glad. Ellers, hvad laver jeg? Så kan jeg også godt lide at shoppe. Det er en anden ting også. Og så prøver jeg egentlig bare at bruge tid sammen med mine venner og veninder. Og min familie også. Jeg går ud fra, når du shopper, så er det ikke på din egen webshop. Nej, altså jeg kan godt lide at købe sko og tasker. Rigtig meget faktisk. Så nej, jeg shopper alle mulige steder for også at få noget inspiration, og jeg kan simpelthen ikke lade være. Jeg er meget perfektionistisk. Jeg er faktisk sindssygt perfektionistisk. Men jeg har også lært sådan at ligesom sådan udvælge, hvad er det vigtigt at være perfektionistisk overfor, så andre ligesom også sådan kan holde det ud. Jo. Den synes jeg er fin nu. Den kan vi godt til blåstempel. Ja. Og jeg kan heller ikke klare det der med, at hvis der er nogen, der siger til mig, det er fint nok. Jeg er bare ikke typen, der nøjes med fint nok. Jeg er nok bare ikke typen, der nøjes i det hele taget. Jeg går bare efter, at det skal være det bedste. Så det, at nogen siger, at du ser fint nok ud, det er bare ikke godt nok til mig. Så der er helt klart noget, der skal laves om, hvis jeg. Hun tager ikke tingene for givet. Hun er indstillet på, at det kommer ikke af sig selv. Og hun ved godt, at hun skal arbejde for at opnå det. Og så er hun bare gjort af noget godt stof, som ligesom gør, at hun har den hårdhed, der også skal til. Vi har tidligere prøvet, hvor vi har haft en masse fotoshoots, og det har kostet rigtig mange penge, både i form af modeller og fotografer. Men det har bare ikke virket for os. Og så vil jeg så sige det der med, at jeg er så perfektionistisk, og der er både fotografen og modellen, der ligesom skal leve op til mine forventninger. Så det er også en af grundene til, at vi ikke bruger det længere. Som jeg ser Cecilie i dag, hvor hun er 21 år, jamen, på mange måder så er hun jo faktisk en gammel kvinde i en ung krop, fordi hun indesidder med utrolig meget viden om de ting, hun beskæftiger sig med. Og det kan man godt blive sådan lidt en gang imellem, hvor man tænker, hold da ferie, er det en 21-årig, der sidder og ligesom måske enten sætter mig på plads, eller sætter andre på plads, fordi hun rent faktisk er så stærk i det, som hun siger, og hun ved. Og så har hun jo også nok, hun er nok lidt stædig og lidt temperamentsfuld. Vi har sådan set en verdensstjerne lige til at stå her i Aalborg, synes jeg. Så der er ikke mange, der kan det, hun kan. Så det synes jeg, vi skal være stolte af. Den dag Cecilie, hun har nået toppen, så er der ingen tvivl om, så sidder hun nede i Spanien halvdelen af året. Og så kan man sige, så det hun nok beskæftiger sig med,
det bliver de her lidt nørde ting, hun godt kan lide med at sidde og opbygge moduler og lave designs. Og så er hun garanteret i gang med et eller andet mega, mega vildt projekt, hvor hun virkelig kan sidde og begrave sig dybt i. Hvor man kan sige, at lige nu og her, der er det jo American Dreams, der skal køre. Det har jo første prioritet. Men jeg tror rent faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg hellere, hun vil sidde og arbejde med langt, langt svære projekter, end det daglige, vi laver her. Jeg vil gerne have en kæreste, men det må heller ikke være sådan, at det kommer i vejen på nogen måde. Jeg vil helt klart gerne have en kæreste, der støtter mig i mit arbejde. Fordi jeg arbejder rigtig meget, og det er vigtigt for mig at være meget målrettet. Og jeg vil helt klart også rigtig gerne stifte en familie og have børn, men det bliver først efter, jeg har tjent de penge, som jeg vil tjene i livet. Jeg vil gerne, at når jeg får børn, så kan jeg være der 100%, og så har jeg ligesom nået de mål, som jeg skal nå. Men hvis jeg så også skal være realistisk, så ved jeg også godt, at jeg kommer nok heller ikke til at stoppe der. Jeg kommer nok til at fortsætte med at arbejde. Men det er ligesom det, jeg går efter, det er, at jeg skal have nået mine mål, inden jeg skal have børn. Fordi jeg gider ikke at skal stresse over det til den tid.